Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi simpelthen lave en Q&A. Lad os bare komme i gang. Første spørgsmål. Bedste pigeven og bedste drengeven. Birk og Maria. Mads, Nick og Sumud. Asbjørn. Sumud. Livret. Min livret er sushi. Sushi er godt. Hvor mange søskende har du? Jeg har 3 søskende. 3 ord, der beskriver dig. Sporty. Aggressiv. YouTuber. Den var god. Hvor høj er du? Jeg er 1,60 høj. Er du god til at Gario? Jeg er mesteren til Gario. Er du god til FIFA? Ja, jeg er rimelig sindssyg til FIFA. Kan du lide Fanta? Okay, det er ikke lige min yndlingssodavand, men ja, jeg kan godt lide Fanta. Familien på Bryggen er sjovt. Min yndlings... Ej, det er ikke min yndlings, men jeg elsker det. Det er meget sjovt. Sådan der. Hvor bor du? I Danmark. Hvilken sport går du til? Hvis I ikke vidste det, så går jeg til fodbold. Og det tror jeg de fleste vidste, så det er jo fint nok. Cola versus Red Bull. Det var nok at sige cola. Cola er godt. Armin versus Rasmus Brohave. Det er Armin. 100p Armin. Alle shababs iskolde. Alle shababs iskolde. Fuck, skete der lige der. Hvad så shababs? Yndlingstips. Det må være spicy chili. For den her video. Husk at smide et like, en kommentar. Og husk at abonnere på min kanal. See you later. Alligator. Ja. Perfekt.